Udfordringen i forhold til robotter i produktionsvirksomheder kan tit være at få omstillet robotterne fra et behov til et andet behov, hvor vi ser, at de små og mellemstore virksomheder har store udfordringer med at få det til at blive rentabelt at få en robot ind i deres virksomhed. Det kan være, at der skal laves 1000 enheder i den ene uge, og 500 enheder er noget helt andet i den næste uge, og den fleksibilitet, der skal til, har RampUp været med til at afprøve og prøve at definere. Jamen, at deltage i RampUp har jo givet også en mulighed for at få nogle af de skarpeste hjerner omkring kollaborative robotter til at kigge i vores produktion sammen med os. Og der har vi fået en masse hjælp til at finde en rigtig god løsning til at afhjælpe vores operatører med noget ensidigt gentagende arbejde og samtidig med at blive mere produktive. Det vi har udviklet for Vestas, det er en fleksibel kollaborativ skruecel, som fokuserer på nem opsætning, sikkerhed og fleksibilitet, så man kan tage mange forskellige produkter på den her celle. Det er simpelthen et fikstur, vi ændrer, og et andet program, vi trækker ind, og så kører vi sådan set. De kan simpelthen få deres egen folk til at putte en ny komponent på cellen, og så kan deres teknikere programmere skruetoolet op. Tendensen i industrien er, at vi får mindre og mindre batches og mere specialiserede produkter, så det giver ikke længere mening at lave en dedikeret løsning til et specifikt produkt. Du bliver nødt til at have en løsning, som er mere fleksibel, som du hurtigt kan omstille til andre produkter. Og det har været vores fokus her. Traditionel automatisering har drevet rigtig meget sikkerhedsafskærmning med sig, som fylder rigtig meget på et produktionsgulv. Og det har vi gerne vil prøve at se, om vi kunne undgå. Det vi har fokuseret på med sikkerheden, det er, at den her celle ikke skal kræve nogen sikkerhedstegn. Så det vil sige, at mennesker kan kunne arbejde med den lige ved siden af. Så hvis du for eksempel får en hånd ind under skruen, så stopper den. Får du en hånd ind under skruefødderen, så stopper den.